Jamen, at det var jeg jo noget med, at når jeg kom i seng, jeg var brugt flere timer på at falde i søvn, og jeg vendte og drejede mig hele natten, og vågnede op mange gange og havde svært ved at falde i søvn igen, og det havde sov meget uroligt, vendte og drejede mig hele tiden, og var vågen rigtig mange gange om natten. Det har nok været noget stress, noget uro, ikke også? Men jeg har faktisk haft det i mange år. Jeg havde forestillet mig, at en tyngdedyne, det var noget med, at man lå, hvor man var blevet lagt, og så kunne man ikke vende sig overhovedet, men der har jo ikke været nogen problemer i det, og det var faktisk noget, jeg frygtede lidt, ikke også, at man var låst fast, men det har jeg slet ikke følt, det har været. Jo, der har været mere ro i hovedet, og jeg har kunne mærke, at jeg også i kroppen har følt en helt anden afslapning. Den, hvad tyngdedynen egentlig kan gøre, og hvordan den kan få kroppen til at falde til ro. Det er ikke, nej, jeg tror ikke, at jeg helt 100% har fundet ud af, hvordan jeg bruger den bedst, men det virker som om, den egentlig fungerer bedst, når jeg ligger på ryggen, og den, jeg nær sagt falder ned over en større flade, end når man ligger på siden. I starten, jeg har faktisk brugt den mere eller mindre hele tiden. Og i starten, der havde jeg svært ved at holde varmen, og frøs meget om tæerne. Og jeg kunne mærke, at nu ligger jeg meget på siden, så jeg kunne mærke, at der faktisk på siden, der var ikke andet det tynde lag stof, alt tyngden faldt ned i siderne. Og da jeg så fik vendt og dreje dynen lidt, så hjalp det lidt på det, ikke også, og jeg prøvede det. Jeg er i hvert fald blevet positivt overrasket. Jeg har hørt og læst en hel masse om det, og har egentlig i flere år overvejet at skulle anskaffe mig en tyngdedyne. Og da jeg så over jeres tilbud her om at være med i det her projekt, hvad I kalder det for, så tænkte jeg, det må være chancen. Og en ting jeg også havde frygtet, det var det, at folk at man læser meget om, de larmer og så videre, og det har jeg ikke sådan rigtig bemærket, at denne her dyne gør. Man kan godt høre lidt, når man vender sig om, ikke også, men ikke så man tænker, puha, sikke en forfærdelig larm. Er du influencer? Har vi givet dig penge for at være med i det her? Nej, det har jeg ikke. Og vælger du at beholde tyngdedynen? Jeg vælger helt sikkert at beholde tyngdedynen. Og jeg har faktisk også prøvet et par nætter at tage den anden dyne frem og fjerne tyngdedynen for at se, hvad forskellen egentlig var. Men der er ikke gået meget mere end en halv nat, så er den røget på gulvet, og tyngdedynen er kommet frem igen.